har fået nogle klager over, at vi overhovedet ikke har haft nogen etniske værter på programmet. Og det vil jeg naturligvis ikke lade sidde på mig. Så jeg har en tur på Axel Torv, hvor jeg mødte en ung anden generations indvandrer. Han hedder Martin Hansen, og ham er der bare krudt i. Ham skal vi lægge øjne til, lige efter vi har kigget på de første friske fraklip. Hey, hallo der, hvad sker der? Jeg hedder Martin, der er velkommen til program ansortering. Det var ansortering, ikke? Jeg sagde ikke ansortering. Det siger du, mand. Hvad snakker du om? Hvor er det latterligt, mand? Vi skal se nogle film med folk, der dummer sig. Fraklip, det siger sgu da også, Basser, mand. Hvad snakker du om? Gå nu væk med dig, hvor er det latterligt, mand. Se vi nogle fraklip. Kom her. Så du skal fortælle mig selv. Må ikke fortælle min mor i stedet for, det med mor, det her. Det er rigtigt. Tror du ikke på det? Det er min far, det der. Det er rigtigt, mand. Tror du, jeg lyver for dig? Du skal ikke kalde mig løgner. Ja, okay. Jeg er 19 år. Jeg bor i Korsør med min familie og min lillebror. Og når jeg er fri, så går jeg til kickboxing. Jeg er boldgod til det. Man kan smadre alle. Jeg kan også smadre dig. Skal du prøve? Må slap af. Det er for sjov, man. Jeg har det stort billede med guld på. Jeg kan tæske alle. Nej, prøv at. Det er faktisk rigtigt. Tror du ikke på det? Jeg kan sparke bold højt, mand. Har du problemer med det? Skal jeg smadre dig? Hvad er det problem? Skal vi løse det problem? Det er for skægt. Slap nu af, mand. Vi skal se nogle mere film. Gå nu væk, mand. Ja, Martin er virkelig et fund. Han har fantasi, og så er han en stolt ung mand. Hvad laver du, svin? Gå væk med dig, mand. Slå dig ihjel næste gang. Så prøv at høre, så en svin, der hedder Michael, ikke? Så han generede min kæreste, en der hedder Sabina. Skide sød pige. Han kalder for en perkerlud og sådan noget pisse. Det gider jeg bare ikke høre på. Så få fat ned om ned stationen der. Han går rundt i sådan en led racist grønjagt der. Så tog hans jakke med ned på togskinnet og siger, hvor stor er du nu der? Så trækker han kniv, stikker mig 13 gange i brystet lige her. Så siger, hvor der så kom, så stik mig igen. Det gjorde han så. Så røg på hospital i 3 uger træk. Så var man død der rigtigt. Og ravder mig. Pisser bare, mand. Ja, vi skal have nogle flere klip. Kom her. Men hvad sker der for dig? Hvad for noget billig lort, du har på den fjernsyn, mand? Skal du købe noget fedt? En BMW? Du kan købe noget af mig. Du har ikke penge til dig, mand. Jeg har udstyret for 7.000 kroner. Hvad tror du ikke på det, mand? Du kan høre det hele deroppe. Jeg er ligeglad. Prøv at høre. Hvad så? Hvad vil du nu, mand? Fuck af. Jeg er ligeglad, om jeg ikke kan komme ind på jeres lortediskotek. Jeg laver min egen diskotek, mand. Du kan ikke komme ind. Jeg kender dig ikke. Hvad sker der for dig? Er du ikke klar over, hvad sådan nogen koster, mand? Hvad laver du, din idiot? Kan du væk med, når du får latterlig, mand? Lad os se nogle fraklip. Jeg er ligeglad. Nå, slap af, så prøv at høre. Så var jeg inde i skala, ikke? Jeg skulle ind og spise noget pasta med en, jeg kender. Så så jeg, min fætter gik rundt op på første sal med en eller anden poptøs, der spiller sig smart. Så går jeg op bagfra og lister ind på ham. Så tager jeg med kram og siger, hey, hallo, det er centervagten. Hvad er der stjålet der? Du skulle styre med hovedet. Han var ved at pisse i bukserne, der var helt vildt, så siger også, nej, nah, hvad ligner du, mand? Tyrker, mand. Hvad sker der for dig, din inder, mand? Så bliver han her sur på mig der. Men vi skal se nogle flere fraklip, der kommer her. Hvor er det dejligt at kunne få lov til at give sit beskedne bidrag til integration og forståelse. Og det er også i høj grad en sag, der ligger Martin på sinde. Hvad er det for noget lortudstyr, mand? Du kan ikke bruge det til en skid, du kan købe noget ordentligt. Jeg kender et sted, vi kan tage hen. Du kan da gå med. Tror du ikke på det, mand? Hvor er du dum at høre på. Ved du hvad, jeg havde racister, ikke? En lærer ude fra min skole. Jeg fik ham fyret på stedet. Så står han og kender mig tyrker foran hele klassen, så får han smidt ud. Og røg ud som lærer. Jeg er da ligeglad. Det er da ikke mit problem. Så må du lade være at stå og spille racist, mand. Jeg havde 16 vidner på det. Jeg ved da godt, jeg er tyrker. Det har ikke noget med sten at gøre. Du skal ikke stå og spille racist over for hele klassen, mand. Så taber jeg min ansigt. Jeg er ligeglad, så spille nogle fraklip, mand. Du spørger ikke mig alligevel. Skal jeg svare på den her? Hvad sker der for dig? Skal jeg sidde og besvare på spørgsmål midt i det hele? Han spørger, om din mor er en gris. Ja, det er hun. Der står, kan jeg blive profilm til ansortering? Hvor fucking spørger du mig, mand? Hvor fanden skulle jeg vide det fra? Jeg har ikke noget med det her lort at gøre, men jeg er bare for sjov. Det er jeg ligeglad med. Det er da ikke mit program, mand. Hvad skal jeg svare? Skal jeg bare sige, skal bare svare noget? Skal bare svare ja? Okay, jeg siger ja. Du kan komme og blive profilm på lørdag. Jeg skulle da ligeglad være ravet af mig, mand. Du kan stå derude og banke på. Jeg er ligeglad, mand. Så kom på lørdag. Lad os tjekke nogle flere klip. Hvad hedder det? Tjener man gode penge på at lave fjernsyn? Du tjener ikke en skide, mand. 3 blade har du råd til i om året, mand. Jeg kan købe 10 millioner blade om dagen. Tror du ikke på det? Så fuck af, mand. Skal du købe en anlæg, der er lige så god som den, jeg har i min bil? Så kom, så giv en tilbud. Kom nu, hvad snakker du om? Jeg står og giver dig en tilbud. Du kan købe den for 20.000 kroner. Nå, hvor er du dum at høre på. Så spil nogle fraklip, mand. Så prøver du så en eller anden narrøv, der hedder Kalim, ikke? Så han lånt den her jakke, som er bare her glad for. Ved du, hvor meget den koster? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Der sad ingen mærke i. Men så låner han min jakke her lang tid, så siger jeg til ham, hey, hallo, Perker, jeg skal have min jakke, og det skal jeg have den nu. Så siger han, ja, hallo, min mor skal lige vaske den. Så siger jeg, hvad snakker du om, Perker? Din mor skal ikke vaske min jakke. Jeg skal bare have min jakke tilbage nu. Hvad sker der for dig, din danskersvin, mand? Har du et problem? Jeg løser det problem, jeg er ligeglad, mand. Så lad os tage nogle fraklip. Jeg har ikke tid mere. Hvornår kan vi stoppe? Jeg skal købe ind for min mor. Tror du ikke på det? Men du skal ikke stå og sige, at jeg lyver mig. Jeg skal køre ind for min mor. Jeg svarer på, jeg har ikke tid til at være med. Jeg skrider. Jeg svarer, hvis du griner, jeg slår dig ihjel.
Ja, endnu en casting er tilendebragt, og endnu et spirende tv-talent er opdaget og på listen over mulige værter til vores lille show. Du kan stadigvæk skrive ind til os, og du kan stadigvæk kigge med næste gang, vi sender anden sortering. Tak for i aften. Hallo, har du nogle startkabler?